Speak Danish. Hej, hvad så? Velkommen til mit stream. Fra nu af, så snakker vi dansk. Og så kan I så lære det. Fra nu af, så snakker vi så dansk her. Her snakker vi dansk. Okay? Og så må I så lære at snakke dansk her i mit stream. Velkommen til mit stream. Lær at snakke dansk. Fucking hundehoveder. Fucking røvhuller. Fucking lille fucking røvhuller. Hvad tror I er? Ikke en skid, mand. I er ikke en skid. Fucking shit, mate. Får jeg et fucking liv, mand. Får jeg et fucking liv. Fucking røvhuller. Hvad fanden tror I er? Ikke en fucking skid. Ikke en fucking skid, det er, hvad jeg er. Ikke en fucking skid. Det eneste, I kan, det er at stjæle for andre. Fordi I er sådan nogle lave fucking mennesker, som ikke har noget fucking liv. I har ingenting at give jer til. Har I virkelig ikke andet i jeres liv, eller hvad? Har I virkelig ikke andet i jeres liv, end at sidde på jeres fucking flade røv og kigge på andre? Så er det sådan, nu er det fuck helvede!